Tak for det, gutter. Velkommen til. De har stjålet dit mønster bag mig. Nej, nej, det er bare fordi, vi har gået all in jo. Så vi har fået lavet, altså, det design, de har bag mig, det er bare mit eget jo. Så jeg har bare lige fået lavet det i grøn til dagens event. Er vi enige? Så jeg har taget min egen mikrofon med. Jeg har taget mit eget lydkort med. Jeg har taget mit eget headset med. Eget mus og tastatur. Man må faktisk ikke bruge sit eget headset. Man skal bruge sådan et HyperX headset. Men der har jeg sat fod ned og sagt, det skal jeg ikke bede om. Jeg skal have mit eget headset på, så det har jeg fået lov til. De fleste andre til eventet, de sidder og streamer med det der standard setup der, men jeg har været så fucking overkill og taget mikrofon med selv, taget kamera med selv, mus, keyboard, alting. Er det 9 timer mellem os? Klokken her er lige nu 9:36. Så det er kæmpe lækkert, mand. Kæmpe LAN vibes, bro. I den her halvhack, og vi sidder over 150 streamere fra overalt i verden og streamere og gamere, YouTubere og så videre. Det er fucking sindssygt, og det er de helt store gutter, vi snakker om. Det er altså ikke det er ikke barnemad. Det er ikke barnemad. Hvad har vi af fedt musik, vi lige kan køre engang? Så skal jeg huske at recorde her engang. Og chat, jeg skal have business class på vej hjem. Jeg har fået godkendt til, at Activision lige betaler business class. Så det er fucking 100. Men så siden af det, det gør MC. Din mor med de 17 måneder, 100 bits for sweet. Række med de 35 måneder. Buxi med de 3 måneder også. Og Quick Monk med de 3 måneder. Kæft en tanline chat. Prøv lige at tjekke det her. Jeg var vildt ude at cykle i 4 timer i går. Det er så dumt det her. Har du mødt Ninja? Ikke nu. Der er faktisk mange af streamerne, der vi var ude og sætte op i går. Men der er rigtig mange, der ikke var her i går. Så jeg tror bare, det er fordi folk de puller først op i dag eller sådan noget. Jeg skal sige chat. Jeg sad og spillede multiplayer i går. Jeg har allerede fået lov til at sidde og spille det. Vi har ikke prøvet Warzone 2 endnu. Men jeg har en plan her. I kan se en oversigt lige her. Det er så godt nok ikke amerikansk tid, den står i. Upfront announcement her klokken 19 dansk tid. Der kommer vi til at se livestream sammen. Vi kommer til at lave sådan en viewer party, watch party herinde. Så ser vi streamen sammen, og så klokken 11, men det så må være klokken 20 for jer, der skal vi til at spille multiplayer. Og det skal vi cirka gøre lidt over en time, og så skal vi spille Warzone 2. Er I mange streamere? Vi er rigtig mange streamere. Jeg tror faktisk, de lader op på Twitter, hvis I lige kan finde det en gang. Jeg kommer til at sige det, hvornår udkommer Warzone 2. Det er ikke offentliggjort endnu, men det bliver sikkert offentliggjort senere i dag. Jeg har på fornemmelsen, det kommer til at blive omkring et par uger efter multiplayer kommer. Fordi at release-daten på Modern Warfare, det er jo slut oktober. Og så en uge før, der kan du få lov til at spille campaign. Så jeg kunne forestille mig, at de udgiver campaign en uge før. Så kan folk spille det igennem, så giver de lige folk en måned til at spille multiplayer. Og så giver de så folk mulighed for at spille Warzone bagefter. Mother effing sane. Har alle et ringlight? Det har de, ja. Altså, det er identisk setup alle sammen. Det er faktisk sygt nok. Call of Duty, de udgav en tweet omkring, hvad for nogle streamer og så videre. Hvordan har det været i USA? Det har været så lækkert. Jeg fik en cykel i går, som jeg kunne få lov til at køre rundt på en elcykel. Så jeg cyklede 30 km i går rundt omkring i LA. Det var fucking nice. Og jeg har været på Supreme, jeg har været forbi golf. Det her. Er der ikke et post med de streamer, der kommer? Er det Jack O'Neill, der lige var der? Dog ikke. Jo, her er der en, kan jeg gøre sådan her? Det er de streamer, der for eksempel er her. Aiden er her. Basically, I Do Work. Vinny Reigns. Charlie Intel. En masse face tasty. Jesse Cooks. Jagard. Jeg mødte Jagard i går også. Jeg fik et billede med ham. Mega chilleren. Myth er der. Nature er der. Nick Merckx. Ninja. Hamash, ham mødte jeg også i bussen i dag. Ham sad jeg i bus med, så det var fandme 100. Stone Mountain Symphony. Altså, det er tæt. Vi er blandt de helt store gutter i dag. Det er sindssygt, det er, mand. Det er så fucking sindssygt. Jeg tror bare, det er sådan de allermest populære internationale streamers, de har smidt på. Hvor er dit navn? Jamen, chat, der er ikke nok plads, jo. Jeg er vildt. Jeg tror, jeg er en af de yngste, der er her. Og jeg tror også, jeg er en af... Jeg tror ikke den mindste creator, der er her, men jeg er sådan... Jeg er i hvert fald ned i den rang. Hvad er klokken for dig? Den er 9:43, så vi har været tidligere op i dag. Er det lækkert over i LA? Det er fucking 100. Er du alene afsted, eller hvad? Yep, det er jeg. Du er no-name fuldstændig. Det er så mærkeligt, fordi der hjemme i Danmark jo. Der er man vant til, hvis man er til events og sådan noget, så er der mange, der kender en. Men ikke lige i dag. Der er sgu ikke så mange, der kender sig en. Der er man sgu bare en lille knægt, der kommer ind og siger hej til folk. Der er afterparty. Det er der. Og jeg har fået et USB-stik i dag. Det er så puttet i computeren, fordi jeg gerne vil optage streamen. Vi har fået et USB-stik, så vi kan optage det, vi gamer, hvilket er cool. Så jeg har fået et USB-stik til dem. Det er mig, der er fanen i dag fuldstændig. Jeg skal lige nogle stærke tøser i LA. Har det godt hjemme i Danmark, chat? Hvordan er hvad er klokken hos jer? Er det ikke sådan 19 eller sådan noget? Chat, jeg fik en fucking burrito med æg og bacon og kylling til morgenmad. Altså, de er amerikanere her, ikke også? Jeg kan forstå, at de er rimelig heavyweight. Hvis din klokke forsvinder, så ved jeg ikke, hvor det er. Er det ikke rigtigt? Hvor varmt er det i LA? Det er sådan noget 30 grader eller sådan noget. Den er 21 grader lige nu. Det er kun 24 grader i dag. Må du filme rundt? Teknisk set ikke. Prøv lige ind. Okay. Så der join det Discord. 100%. Ej, Rob, stinker der ikke helt hjernet, det er meget weird omkring der, hvor du bor. Jo, man har lige gået forbi et par gange, hvor der stinker lidt, det er sjovt. Det er fordi, jeg som en af de eneste streamere har fået lov til at bruge mit eget headset. Så, men det er fordi, HyperX sponsoreret eventet, så jeg skal dække logoer til og så videre. Jeg tror, jeg er den eneste streamer, der har været sådan next level. Tag egen mikrofon med, eget mus og keyboard, eget headset og eget kamera. Fordi jeg tænker sådan lidt, jeg har kun én gang, og jeg skulle bruge et eller andet vægten i bagagen på et eller andet. Ja, så vil jeg sige, mit det ser lidt bedre ud. Men tænk mig siden af det DM'er. Kommer til at spille Warzone 2? Ja, vi gør. Yo! Jeg sætter dig syv. Jeg ved ikke, om de overvåger mig. Det er læge plus støj plus alle. Er der stadig det læge?
Shit, du er higher ground. Er fuldstændig. Streamer lige casually fra en bunker, det er rigtigt. Har du mødt nogle af de store streamer? Jeg har mødt Face Parmage, og jeg har mødt Jaygard. Så har jeg mødt A7. Har du også smidt trøjen, når du soler dig? Jamen, jeg har sgu da bare været ude at cykle i går. Han er på Cut Crocs Timberboy. Oh, RH. Let's look hele US look DK. Hvad så, bro? Har du det godt? Få lige et billede med Noisy Butters. Altså, der er så mange, jeg ikke kender på ansigt. Jeg kender mange af dem på navn, men jeg kender ikke så mange af dem på ansigt. Det er så også bare blege. Altså, det er jo, det er derfor, man er nødt til at show op med sit eget equipment, som, som jeg lidt har gjort, hvilket er totalt overkill. Men har vi snakket om de røde arme? Er det ikke så godt? Er det som du forventede, fedt og skuffende? Altså, det er stort, og det er vildt. Det kunne godt have været større og vildere, men det er satme også i orden, det der er der lige nu. Hvordan er det LAD 104, mand? En ting er, at vi var i operan og streaming også. Det her, det er endnu mere next level. Der er ikke nogen dansker, der har sat sit fod til et Call of Duty-event før. I dag. Jeg er den første dansker nogensinde, i hvert fald som ikke er journalist, til at deltage til et Call of Duty-event. Let's get some clap up in the chat for that one, chat. Kom nu, kom nu. Ja tak. Det er streamer historie, chat. We're making history. Every single f***ing day, man. Så chat, det betyder. I aner ikke, hvor meget det betyder for mig, at I er inde i dag og støtter op om det. Fordi en ting er, at I ser med på alle mulige andre streams, hvilket jeg selvfølgelig også sætter super meget pris på. Men i dag er en kæmpe dag. Altså det her, det er en milepæl i min karriere. Jeg har lavet content i snart 10 år. Ikke på noget seriøst basis, men jeg har snart lavet content i over 10 år. Og jeg startede ud med at lave Call of Duty-indhold. Så at sidde her 10 år efter er fuldstændig mindblowing. Så hvad udstyr har du selv taget med? Jeg har taget mikrofon med, jeg har taget stativ med, jeg har taget GoXLR med, jeg har taget keyboard med, jeg har taget mus med, jeg har taget Extreme Deck, jeg har taget headset med, jeg har taget kamera med. 2 PCs, 2 monitors, soundpads, filters. Du har vel fortalt dem alle om Nordjylland, ikke? Hvor længe er du i USA? Jeg tager hjem i morgen. Så det er hjemme til at tage besluten i byen derhjemme, XD. Jeg skal flyve med business class hjem, chat. Så det har jeg lige fået lukket ud af Activision, at de lige skal betale for. Det koster lige 9 kilo ekstra. Men hvem det, der råber? Sygt! This guy. Jeg er så spændt, jeg kan ikke koncentrere mig om at pakke paller. Ja, yeah, let's go, Benson. Pakker paller, og jeg tænker på Warzone. Arbejder deltid i LA. Spiller cutter, og jeg tænker på dig, ja. Åh, oh, nej, vent nu, tror jeg. Så hører Boris Breik her i Amerika, man. Fuck, jeg har det godt. Han er en computer, der mander i dag, nej. Så er du sammen med andre streamer lige nu? Ja, der sidder en række streamer hernede af. Jeg ved, Duke sidder her. MC og Benny Central også. Det ved jeg ikke, om det er nogen, I kender, men de er sgu nice. Jack, skal du interviews? Det tror jeg sgu ikke. Jeg er sgu en Mr. Nobody i forhold til det her chat. Derhjemme i Danmark, der kan man godt føle sig lidt komfortabel med folk, de kender en, men man er fandme Mr. Nobody her, og det kan jeg godt fortælle jer. Det er, det er en helt anden skala. Ej, kæft, mand, hva? Kan I se en overarm, hva? Ej, kæft, mand. Direkte ud af primæreis, mand. Direkte fra hjemmeisbilen. Jeg har vildt bare været udenfor i 5 timer i går, mand. Jeg har ikke engang solet mig. Ja, så er det 27 måneder, jeg bare cyklet. Altså, mine hænder er også blevet solbrændt. Sådan, jeg ved ikke, om man kan se det. Men mine fingre er langt mere blege, end min håndflader er. Og det er, fordi jeg har siddet og holdt på et cykelstyr hele dagen, jo. Fucking represent, man. I T-poser bare. Mr. Darlik JD, han sidder også hernede på samme række, som jeg gør. Han er også en kæmpe legende. Han laver mega meget zombies YouTube, gør han ikke det? Han er India den største til eventet. Tim, det er tæt, man, han er heroppe. Flæk lige nogle penge til DoorDash. Vi har også fået sådan en rabatkode, så vi kan få det til halv pris og sådan noget. Føles man prime, det gør jeg. Men det er streamet siden af DM's her. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Er der noget hernede? Kom nu til et nyt Call of Duty, let's go! Så lad os se det, Call of Duty. Jo. Javelins, Warzone 2! Oh! Warzone on mobile. Okay, goofy armap, det der. Det var sgu da være dans, det der. Det var det dans, det var Control Center. Jo, ind i det beninging. A truly significant moment, not only for the highly anticipated upcoming release of Modern Warfare 2, Der, hvor hun har ryggen til. But a very significant moment for the future of the entire Call of Duty franchise. Jeg er oppe til venstre. Jeg er oppe i venstre hjørne her på et sted. Det er fordi, det var dansk igen. Jeg tror ikke, det nye Warzone, det var dansk. Det er på ny engine, vel? Nej, det er samme engine som Modern Warfare. De har bare lavet noget om. Jeg sidder oppe i venstre hjørne. They will finally get their hands on the true star of the show. So let's get right into it. Very there, man. It is Pac-Man alongside Ninja. Me, Patrick Kelly, co-studio head of Infinity Ward and the executive creative director of Call of Duty. Pat, welcome.
players will interact. Proximity chat, det er sgu da det der, hvor det er, at desto længere man går væk fra personerne, desto lavere bliver de lyden og sådan noget. We've already seen some... Can't wait to blast another in-game. Jeg tror, uden at fortælle mere end jeg må, så har Call of Duty virkelig lavet nogle nye ting i år. Det er altså next level shit. Om vi skal spille det i dag, det gør jeg. Vi skal spille det her om en lille time. Det her spil, det kommer i hvert fald til at holde 2 år, før de laver nyt cut. Det har de sagt. Alt for stor, Jax. Kæft, du kan være stolt, man. Kæmpe spiller, man. Ja, tak. Jeg er så vildt nok ved med alle de setups. Bro, der er sådan 150 streaming setups, man. Det er sindssygt. Der er 300 PC'er. Vi har jo 2 PC'er alle sammen. Jeg tror også, jeg er den første danske YouTuber eller streamer, der har deltaget til Call of Duty event. Så, chat. Multiplayer reveal. Kom nu! Jo, heartbeat! Åh nej, bomber igennem gulvet, det ser ikke godt ud. Jo, man kan rive? Nej, wait, what? Jo, hostage mode! Jo, det er ligesom fra CSA! Jo, sindssygt! Det her kan kun blive godt. Chat, Call of Duty er ikke verdens største FPS-spil for sjov. Jo, både med os. Jo, tanks os. Woo! Okay, hvem spiller vi imod? Clara at work. Vi spiller med Aiden. Haha. Der er lige 201 penge. Så i forhold til, at vi spiller på LAN, så burde der ikke. Hvem spiller vi imod? Vi spiller mod Ninja. Vi spiller mod Symphony. Det er sådan nogle store gutter. Vi får hold med Ponyhoff og Jaden. Når det er Session Destroy. Jeg skal lige lære mit loadout om her. Ej, hvorfor er der så mange? Jo, jeg fik Symphony. Jeg var det eneste, der har fået kill på holdet, så det er fint. Første game mod Ninja. Ja, chat. Vi er mod Symphony, vi er mod Ninja, vi er mod Swifter. Okay, let's go. Ej, hvem er det, der bruger sniper allerede, mand? Dræbt Ninja. Jeg blev streamsniped. Hvor får jeg ikke hende? Sy! Okay, let's go! Kæft, mand. Killcam der, mand. Kæft, mand. Vi spiller mod de helt store gutter, chat. Er vi effing enige, eller hvad? Viewers, man. Kom nu! Okay, jeg kan ikke ramme en skid, man. F*** er nervøs, man. Hvorfor sidder jeg og ryster? Vi er på toppen. Vi er på skysen. Åh, man. Jeg har lidt chillet. Bro, chill! Kæft, man. Jeg ved ikke, om vi har drukket 3 booster i dag, eller hvad fanden det er, man. Jeg har sgu da ordentligt meget nøje på, man. Præstationsangst, man. Har du død? Jeg f***, man. Åh, heaven. Ej, det er sygt, det her, man. Kæft, jeg har det godt. De andre snakker om det, siger, om det var wallhack. Anti. Aiden hyped op, mand. Let's go! Ninja kopierede dit loadout. Det er en PV'en under spekt her, der er sådan lidt goofy arre. Eller hvor den er væk, så kunne vi tro, den er vild. Ja, ja. Det helmet kan lidt klart. Så er du stadig blandt alle de store. Eller har haft det sådan, mand. Jamen altså. Kæft, jeg har ikke haft så meget nøje på her længe. Pony muted, der snakker ingen om tidligere. Ej! Fik Ninja igen! Ninja Morning. Ninja f***ing Rachel. Nej, my guy Ninja. Ninja er i din baglomme. Så nu skal jeg også være sød. Altså, der er ikke lige så stort pres på mig, og jeg er underdoggen her. Jeg er nobody. Hvis jeg bare puller op og så skyder lidt folk, så er der ingen skade sket. Det skal vi godt se, det var uheldigt at cross der. Altså kigger jeg og chat aldrig går over vejen, uden kigger for. Og så bliver jeg snakket af Spreadman Sniper. Det var en meget hurtig runde, det der. Jeg skal bare en runde mere til. Kom nu.
Åh! Oh. Ah, shit, mand. Ja, der er simpelthen en granat. Ej, det gør ikke. Jeg kan ikke ændre camchat. Der er sådan et permanent camfeed, som der sidder låst på streamen. Det er Ole, som især alle andre har. Det samme har jeg. Det har bare smidt det over og over. Den sidder russer, når han sidder og spektætter dig. Jo, my guy. Aiden, han er sød. Åh, jeg er Aiden. Hvem har bomben? Jeg skal ikke game. Første game, første win. Kom nu lidt. Jamen, Kvito, jeg har hjernet meget nøje på, men min puls den er helt op over 1500. Skal vi lige se, hvad min puls er? Bare en mining, og jeg sidder bare og gamer. Jeg har kun en puls på 85. Hvorfor fanden er det så, jeg har så meget nøje på? Okay, den er på 120, glemmer jeg sagde. Jamen, same, Kvito. Altså, jeg f***ing mødte Face Parmage i bussen chat. Til jer, der ved, hvad COD er, så ved jeg fandme også godt, hvem Parmage er. Kæmpe OG. Jo, Charlie Intel. Zetlander. Huskers også. Nu skal jeg lige se billedet af mig på Mars. Så vi over 2.000 viewers, men I er så f***ing sindssyge. Tusind tak til alle jer, der f***ing tunede ind i dag, men det betyder så meget for mig, I fatter det ikke. Det er en kæmpe mulighed, at jeg får lov til at være her i dag. Yes.